Francis, det var sådan, at i 2009, der var der kun 46% af de unge mellem 19 og 21, der stemte til kommunalvalget. Hvad mener du om det? Jeg synes for det første, det er rigtig ærgerligt, at der er under 50%, der stemmer til kommunalvalget. Det har selvfølgelig den effekt, at de unge de får ikke indflydelse på den politiske dagsorden. Og det skaber en masse skævheder i det politiske system. Og en anden problematik er, at det er også et problem for demokratiet, at når man ikke stemmer, så videregiver man heller ikke sin accept for det demokratiske system og de repræsentative politikere, der sidder i de forskellige politiske institutioner. Hvorfor tror du, det er sådan, at de unge ikke har lyst til at stemme, eller ikke stemmer? Et af problemerne kunne være det, jeg kalder lidt out of sight, out of mind. Når man ikke går hen og ser, jamen, hvilken betydning har det faktisk, at politikerne træffer forskellige beslutninger, når det ligger så langt væk fra en, så er man ikke klar over effekten. Og når man ikke er klar over effekten, jamen, så tænker man, at beslutningen bliver betruffet uanset hvad, og så behøver man ikke at stemme. Det jeg egentlig mener er, at det er vigtigt at inkludere de unge så meget som muligt i kommunalprocessen og under kommunalvalget. Det jeg har gjort mellem valgene og ikke under valgene, det er, at jeg har undervist i demokrati i forskellige klubregi. Jeg har arbejdet i en ungecafé i Korskeparken, hvor jeg underviste i demokrati, hvor jeg lærte de unge, hvad vil det sige, at vi bor i et demokratisk samfund? Hvilke demokratiske værktøjer er tilgængelige til jer? Hvad jeg mener er en pligt for hver enkelte borger, det er at stemme, og betydningen af at stemme osv. Og det mener jeg også har haft en effekt. Vi har set, at mange af de unge ude i Korskeparken, de benytter sig for eksempel af læserbrev for at udtrykke deres frustrationer, i stedet for, som der førhen har været, gå og brænde containere.